Flying Media laver stemningsfyldt videokontent, der skaber værdi for din forretning. Vi filmer til lands, til vands og i luften. Vi tager os af alle faser af videoproduktionen og gør dermed processen enkel og overskuelig for dig og din virksomhed. Ønsker du video til hjemmesiden eller sociale medier? Så kontakt os for en uforpligtende dialog omkring dit nye videoprojekt.